Ja. Ja, jeg har så valgt den sidste opgave i opgavesættet, som var bølger og det optiske gitter. Det første, jeg vil snakke lidt om, det er, hvad bølger i det hele taget er. Bølger, det er en forstørrelse af et systems ligevægt, der udbreder sig som svingninger, og bølger, de kan udbrede sig og overføre en hel masse energi. Amplituden, som betegnes med et stort A, måles fra bølgetoppen til positionsligningen eller linjen. Så har vi noget, der hedder bølgedal, og det er så det nederste punkt på bølgen, og så har vi noget, der hedder bølgetop, som er det højeste punkt på bølgen. Der findes også en bølgelængde, og det er fra bølgen, altså bølgetoppen til den næste bølgetop, og det måles i lambda. Så findes der også en hel masse forskellige slags bølger, som for eksempel tværbølger, knudepunktsbølger og stående bølger. Inden for en bølge, så findes der nogle forskellige perioder, og en periode det betegnes med et stort T, og måles fra den første bølgetop til den næste bølgetop, og den kunne også godt måles fra en bølgedal til den næste bølgedal. Det optiske gitter og gitterligningen. Gitterligningen den gælder for bølger, der brydes i et gitter, for eksempel en række pæle i vand, der brydes af bølgerne, eller lys, der reflekteres på en CD, hvor rillerne i CD'en bryder lyset, så man ser alle de her forskellige regnbuesfarver, som vi også ser her. Når en bølge brydes i et gitter, vil der opstå en differentiationsmønstre, et mønstre, der opstår på grund af interferencen mellem de ringbølger, der opstår ved hvert hul i gitteret. Differentiationsmønstret vil have nogle helt bestemte retninger, hvor der opstår konstruktivt interferens, og andre retninger, hvor der vil opstå destruktiv interferens. Disse retninger kan betegnes med gitterligningen, som er n, altså ente gange lambda gange gitterkonstanten gange sinus til ordren i ente. Ja. Og det optiske gitter. Altså det optiske gitter, det består af et stykke glas med en hel masse ridser i sig, og alle sammen med en afstand d, altså som var gitterkonstanten, mellem hinanden. Lys, der rammer gitterkonstant, eller som rammer gitteret, vil passere lige direkte igennem spaltet og spalte imellem ridserne. På bagsiden af spalterne vil lyset udbrede sig som ringbølger, og som vil interfereres med hinanden. Ja, og som følger, altså efter det hele, så vil der opstå et konstruktivt eller destruktivt lysmønstre på væggen, eller den baggrund, man så har valgt at bruge. Ja, og det ses også lidt herhen, hvordan det sådan beskrives. Altså hvis det her det nu er gitteret, så vil lyset spalte sig i forskellige retninger, i forskellige ordrer. Ja, så lavede vi et forsøg, der minder meget om det her, og det var så bestemmelse af laserlyset og bølgelængden. Det gik så ud på, at vi havde en laserpointer, som vi lyste imod et gitter, som så lyste, altså når lyset så gik direkte igennem det her gitter, så vil det spalte imellem de her ridser, som er inde i gitteret, og vil så vil lyset så fordele sig ud mod forskellige retninger. Og de her sådan, tal, det er så forskellige ordrer, eller ordner. Ja, og så er der så også blevet målt en afstand fra gitteret til væggen. Ja. Vi har så også en hel masse forskellige slags spektrummer, og det første spektrum, det er et konditionært spektrum, og det er, når vi kan se hele lyskæden på en eller anden måde, at vi ikke sådan set har nogle huller midt imellem. Ja, og den måles også fra 350 til 800 lambda per nanometer. Ja.
og så har vi herhen et emissionærspektrum, og det er, når vi sådan set kun kan se et lille glimt af vores kontinuert spektrum. Så herhen, for eksempel ved 650, så ser vi ikke det hele, altså vi ser ikke alt det rundt omkring, men vi ser kun lige en lille stribe af det røde, altså den røde farve. Ja, og det var så alt, som jeg havde for slidet.